Hej og velkommen til Pædagogisk IT og digitale læringsformer. Mit navn er Pernille Lomholt, og det er mig, der underviser på det her modul, som er et klyngemodul, og det vender jeg senere tilbage til, hvad det betyder. Men det er altså os, der skal mødes og arbejde sammen de næste måneder. Den her første ting, jeg gerne vil have, at I, eller det kunne være dejligt, hvis I vil være med på, er at lige kort præsentere jer selv på den her Padlet. Og det gør jeg på den måde, at I går ind i Padlet, eller går ind på den her Padlet, og så opretter jeg, eller laver en post med et AI-billede, hvor I prøver at lave et præsentation af jer selv ved hjælp af det her billede, og skriver en lille smule til. I kan se inde på Padleten, at jeg har lavet et eksempel på, hvad der kunne præsentere mig i den her sammenhæng. Klik ned på linket, hvor der står her, så kommer I direkte ind på Padleten. Det næste, jeg vil sige noget om, er sådan mere formelt i forhold til modulet og læringsmål, og hvad man kan forvente, at det skulle ligesom svare på, når man skal til eksamen til jul. Det vil sige, at man som studerende skal, når man har været igennem det her modul, kunne indgå fagligt og tværfagligt i samarbejde om udvikling af digitalt understøttet undervisning og læring på baggrund af forskningsbaseret viden. Så vi skal både arbejde med at kunne understøtte undervisning digitalt, og så også få noget viden om, hvad er der rent faktisk, der begrunder, at man kan bruge, eller det kan være en fordel at bruge digitale teknologier i et fagligt eller et tværfagligt samarbejde. Og det næste handler også om at kunne håndtere digitale teknologier, altså at kunne rent faktisk at kunne bruge dem, ikke kun at vide noget teoretisk om det, men også at kunne bruge dem i et didaktisk og læringsteoretisk perspektiv. Og så er det også noget med at kunne påtage sig ansvar for at kunne anvende de her teknologier både i planlægningsfase, gennemførelse og evaluering. Og det kan både være teknologier, der understøtter ens planlægning. Det kan også være de teknologier, man har tænkt sig, at eleverne skal bruge, eller som man selv skal bruge til at gennemføre undervisning. Og igen er der nogle gode teknologier, som kan bruges til at evaluere undervisning. Så er det også vigtigt at vide noget om, hvad digitale teknologier betyder for didaktik og læring. Det skal vi selvfølgelig kigge på. Hvad er det, der begrunder, at man rent faktisk skal bruge det her, eller kan understøtte sin undervisning med digitale teknologier. Så er det også noget med at have viden om, hvad digitale artefakters form, opbygning, betydning har for omverdenen. De teknologier, vi omgiver os med, hvad betyder de for den interaktion, vi har mellem mennesker for eksempel. Så skal man også kunne vejlede sine kollegaer i at bruge digital IT, eller pædagogisk IT og digitale læringsformer, og anvende de her værktøjer til at differentiere undervisning og skabe motiverende og engagerende læringsmiljøer. Og endelig så skal man mestre metode til digital produktion og design af læringsmiljøer, der fremmer børn og unges kreative og innovative kompetencer. Det er en stor mundfuld, og man lægger selvfølgelig noget vægt på nogle bestemte områder af det, men man skal også lige sådan forholde sig til resten. Det snakker vi alt sammen mere om senere i modulet. Men grundlæggende kan man sige, at det her modul har fokus på lærerens læring i forhold til digitale teknologier og undervisning. Så er der lidt særligt med det her modul, at det er et klyngemodul, og det betyder, at der ikke er så meget undervisning. Det vil sige, at I kommer ikke til at møde mig særlig meget, andet end når vi mødes de 2 fysiske gange, og så nogle enkelte, måske noget face-to-face. Det er ikke planlagt endnu, men det kan vi finde ud af undervejs, og ellers vil det være asynkron, altså at vi skriver sammen eller har kommunikation på et learning. Men et klyngemodul er, når det bliver udformet på en særlig måde, sådan så at det er mig, der står for at hvad kan man sige, facilitere det arbejde, der foregår, og I skal gøre rigtig meget selv også selvstændigt. Og igen, så kan det være synkrone aktiviteter eller asynkrone aktiviteter, det vil sige, at vi mødes, eller at vi bare skriver sammen, og de kan være individuelle, eller de kan være gruppebaserede. Klyngemoduler kræver, at de studerende forpligter sig til at engagere sig i en klynge. Hvad kræver et klyngemodul af dig som studerende?
Det kræver, at du forpligter dig lidt mere og engagerer dig i at arbejde som klynge eller gruppe gennem hele forløbet. Og det skal så siges, at det ikke er et krav til jer, at I skal det her. Det er en opfordring, fordi vi har erfaring for, at det styrker læringen, og det styrker jeres engagement i at kunne gennemføre modulet, hvis man har en gruppe, man kan arbejde sammen med i løbet af modulet, tættere end hvis vi mødtes en gang 14 dage. Så kan man kigge på arbejdsformerne i det her modul. Man kan ligesom dele det op i sådan en kvadrant, hvor man kan sige, at der er et undervisningsrum. Det er her, hvor vi har en fysisk eller virtuel undervisning. Det vil være 2 gange, hvor vi mødes, og ellers så har vi så synkrone eller asynkrone rum, hvor vi kan skrive sammen, eller have en form for samtale, eller en samtale over for eksempel Teams eller Zoom. Så er der et sted, hvor I kan arbejde sammen, et klyngerum. Man kan sige, det er ikke noget fysisk rum, det er hvis I laver et Teams-rum, I kan være i, eller et Zoom-rum, I kan være i, og hvor I kan arbejde sammen alle sammen. Og så kan I også dele jer op i mindre grupper og have de her grupperum. Og endelig så er der sådan en vejledningsprøverum, hvor vi kan sige, det er på det tidspunkt i modulet, hvor vi mødes, og der er vejledning, og hvor I skal til prøve. Og der vil være forskellige aktiviteter forbundet med de her rum undervejs. Og det kan man sige, er i første omgang er det noget med, at I på det her modul, i de her første 14 dage, indtil vi mødes eller 3 uger, indtil vi mødes i Slagelse, jamen så skal I undersøge jeres egen praksis, så det er sådan mere individuelt, og I præsenterer jer, det er der, hvor vi så begynder at kigge lidt på hinanden, og hvem er vi, og så mødes vi så fysisk i Slagelse og lærer hinanden lidt bedre at kende. Så vil jeg godt lige kigge ind i et learning og se, hvordan det ser ud, sådan som jeg har opbygget det. Der er selvfølgelig forsiden, hvor der vil være opslag fra mig, og man har mulighed for at skrive i beskeder og mails til mig, hvis der er et eller andet privat eller individuelt, man gerne vil have at jeg skal svare på. Og ellers så kan man skrive ud her på forsiden, eller vi kan oprette fora, hvor man kan skrive præcis og specifikt i forhold til et eller andet tema, vi har på i løbet af modulen. Inde i en plan, så ser den sådan her ud. Der vil ligge de her ressourcer, og der er en indledende tekst. Så vil der også komme, det er der ikke endnu, men der vil komme en opgave, en studieaktivitet, som skal høre med til det tema, der kører i den konkrete periode. Og det er ikke sådan, at man afleverer man afleverer på den måde, at man deler med de andre, sådan så at det kan danne baggrund for en samtale eller en kommentarmulighed fra hinanden, fra jer og måske også fra mig, i forhold til at bearbejde de aktiviteter, I arbejder med. Men det er også noget, vi kigger på, når vi mødes den 5. september, for at blive mere konkret i forhold til, hvordan giver det mening for jer, at vi bearbejder de studieaktiviteter, I arbejder med. Og så kan man sige, hvorfor skal vi lave studieaktiviteter? Jamen altså, man kan starte med at kigge på Dahles 3 niveauer for undervisning, og hvordan vi lærer godt, bedst, eller ikke bedst, men hvordan Dahle opfatter, at vi lærer, at det her er noget med på et første niveau at gennemføre undervisning, det vil sige, at vi handler. Og nummer 2, at konstruere og planlægge undervisning, og hvor vi undervejs får en refleksion over den handling, vi har gjort, og den vi skal til at gøre. Og det tredje er at kommunikere teori og selv udvikle didaktisk teori, altså at vi forholder os til den didaktiske teori og bruger den i forberedelsen og undervejs i undervisning og til evaluering af undervisning, og på den måde også udvikler et eget didaktiske beredskab.
så kan man sige, hvorfor skal man overhovedet lave en studieaktivitet? Noget af det, der er fordelen ved de her studieaktiviteter, som jeg lægger op til, er, at de faktisk kan danne grundlag og mere eller mindre kunne blive til et eksamensprojekt. Sådan så hvis man laver nogle af de her studieaktiviteter undervejs, jamen så har man allerede begyndelsen og måske næsten et færdigt produkt til eksamensformen. Og eksamensformen vender jeg tilbage til, hvad jeg er for en. I skal den første studieaktivitet, der skal I lave en undersøgelse af jeres læringsrum. Og formålet det er at undersøge, hvordan dit undervisningslokale eller lokaler er understøttet eller begrænser eksperimenterende undervisning med digitale teknologier. Og der tager jeg udgangspunkt i de 3 designbegreber, som Inge-Marie Kirkeby præsenterer i hendes artikel, der også ligger inde på It's Learning. Og det handler om kontrol og styring og kode. Altså, det lyder som nogle voldsomme ord, men det handler faktisk om, at vi som undervisere gerne vil styre rummet og have overblik, og vi vil gerne have skabt et rum, der muliggør, at vi rent faktisk kan styre, og dernæst en kode til, hvordan kommunikerer vi værdier og normer for den undervisning, vi gerne vil lave. Hvad er det, vi skal forvente, når vi går ind i et rum? Hvad er det, der sker herinde? Så skal man så skrue op og ned på de her kontrol og styring og kode i forhold til, hvilken slags undervisning man gerne vil lave. Og der kan man jo så gå ind i sit undervisningslokale, tage fotos til at dokumentere, hvad er det for en slags møblering, hvad er det for en teknologier, belysning, akustik, adgangsforhold, og notere lidt undervejs i forhold til de her designbegreber, eller designgreb, af hvordan er der udtryk for kontrol, styring eller kode, hvad er det for nogle elementer, som træder frem, har man overblik, hvad styrer automatisk elevernes adfærd, hvilke signaler sender rummet om læring, og alt det samles i en analyse, hvor I sådan meget kort og i stikordsform, det er ikke noget I skal sidde og skrive lange afhandlinger på, men i stikordsform overvej, hvordan rummet kan ændres i forhold til, hvad er der af potentialer for den her eksperimenterende undervisning, hvad er der af teknologier, der understøtter min undervisning, hvordan kan jeg arbejde med det, kan jeg overveje noget fleksibilitet, kan jeg se på, hvordan teknologien bliver integreret i min undervisning. Og når vi snakker eksamen, så er eksamensformen nemlig mundtlig prøve kombineret med praktisk produkt og synopsis. Og det praktiske produkt, det er det, som en studieaktivitet kunne være et eksempel på. Og en synopsis er en side, som er en form for en udvidet disposition. Men et praktisk produkt kan være en opførelse, en udstilling, en praktisk øvelse eller et digitalt produkt. Og det giver jo mening i den her sammenhæng, at det er et digitalt produkt. Og man udarbejder et praktisk produkt og en synopsis som grundlag for prøven. Så det, der er udgangspunktet for prøven, er det praktiske produkt, og selvfølgelig så synopsen, der styrer, hvad det er for noget teori, og hvad for noget problematik, didaktisk problem, man godt kunne tænke sig at diskutere i relation til det produkt, man så har lavet, der gerne skulle kunne understøtte en samtale omkring det her didaktiske problem, og med begrundet i noget teori. Og vi vender alt tilbage til, hvordan og hvorledes det her foregår, når vi mødes den 5. Og så kan man sige, at så har man mulighed for at gå op som enkeltstuderende, som 2 eller 3, og få tilsvarende længere tid. Og mulighed for at samtale. Jeg kan stærkt anbefale at gå op til eksamen sammen. Men det er jo, altså, som sagt, frivilligt. Så vil jeg bare slutte af med at sige, at vi ses den 5. 9. i Slagelse, og jeg glæder mig. Det er klokken 9, og jeg lægger ud, hvilket lokale vi skal være i lidt senere. Fortsat god dag.